Ej, hvor er det godt at se dig igen. Molle is back. Hallo alle mine dejlige freaks. Det er jo ikke lang tid siden, jeg lavede en video her, og det er der egentlig en forklaring på, som jeg tænker, vi skal godt lige kan tage her til start. Fordi at, ja, det er simpelthen sagen af den, at min mor skulle ind til operation i halsen, har fjernet en knude, og vi har efterfølgende desværre fundet ud af, at det var kræft, hun havde. Som folk nok kan forstå, så er det sådan lidt trælsord, kan man sige. For at gøre historien meget, meget kort, så indtil videre ser det i hvert fald ikke ud, som om det har spredt sig. Det er blevet opereret ud, og forhåbentlig så går alt godt bare med sådan en enkelt efterbehandling med noget stråle. Halløjsa. Så, men jeg simpelthen, jeg har ikke lige haft overskud til at være super hyped eller vild eller et eller andet i videoerne. Og har bare lige haft brug for at lige trænge lidt ind i mig selv og bare være sammen med familie og hygge med dem og så videre. Og det er simpelthen derfor, jeg bare har været fuldstændig tabt fra jordens overflade. Det beklager jeg. Og jeg ved også godt, det har været lidt skidt for min server. Sådan er det altid, når man lige holder en pause, men jeg blev nødt til at tage lige valget, fordi at, ja, det havde jeg brug for, for at ligesom kunne, ja, finde ud af det hele, og ja, finde ud af, om det lige indvirkede ens liv, kan man sige. Men forhåbentlig så ser det hele godt ud, så. Men ja, så lad os komme i gang med en dejlig video her. Men det er jo sådan, at nu er der gået en del dage, og jeg sådan været ikke engang mellem lige at tage lidt kids og så videre. Fordi at, det er jo kids, ikke? Det må jeg jo gerne tage. Så jeg tænkte, at så kunne vi lige få en, så kunne vi lige forhåbentlig komme lidt op igen. Fordi som I kan se, hvis vi går på IS top her, så er jeg går stadig på 10. pladsen. Men førstepladsen har 15.000, andenpladsen 14.000, tredjepladsen 14.000 osv. Så, eller næsten 14.000. Så det er, jeg er langt, langt bagud. Det der med at være i blandt top 3, det er not gonna happen, fordi det er sådan like, hvad er det egentlig i dag? Skal se her. Det er den 23. i dag. Ja, så der er ikke så voldsomt mange dage tilbage til, at skal man sige, første præmien, anden præmien, tredje præmien bliver udskænket. Så det er lige sådan der, kan man sige. Hvis vi lige tager og smider nogle ting ud her. Bum, bum, bum. Lige de ting her, som vi nok ikke lige får så meget brug for. Ja, den her kan vi også. Eller vi smider alt det hele ud her. Fordi så har vi altså lige en masse støvkis her, som vi skal åbne. Jeg tænker, det er jeg godt med sidste episode, der var også en del med noget gambling. Men det bliver der så også lige den her gang, fordi at, nu har vi mulighed for det, ikke? Ej, okay, jeg kom til at gøre et eller andet lort. I kunne ikke se noget. Okay, det håber jeg ikke, det har stået på for lang tid, det. Ej, hvor er det dumt. Ja, ej, det må have været, det må have været lige før, da jeg kiggede på datoen. Ja, okay. Men vi fik smidt en masse ting ud. Vi fik lapis lazuli her. Det er vel okay. Det er ikke sådan verdens bedste blok til at give point, men det giver lige lidt. Se, hvad får vi her nu. Lapis lazuli igen. Nå, jamen ved du, vi tager, hvad vi kan få. Lige smidt den der ned. Dukadukadum. Boom. Øj, noget mere guld. Det kan man godt lide. Guld, det er godt. Det bliver Maria. Jamen, det giver meget godt til IS level, gør det. Så jeg tænker, vi skal den der sådan lige se, om vi kan nå at komme op på en, ja, sådan, i hvert fald en 3.000 eller et eller andet inden konkurrencen. Ja, det kunne være nice nok lige at komme lidt med. Jeg ved godt, at det bliver ikke en gevinst for mig, og det vil jeg heller ikke kunne vinde, selvom jeg vandt, kan man sige. Men emerald key. Yes. Så, men det giver da, det, ja, jeg forhåbentlig så vil jeg gerne sådan lige op der blandt en top et eller andet. Lige en top 5 eller et eller andet, det kunne altså være nice nok. Sådan jeg ikke føler, at jeg er sådan fuldstændig taber, vel? Men det er jo sådan relativt. Nogle guldævler igen. Det er jo ligesom sidste gang der. Altså, der er ikke så meget, man kan bruge dem til, men de er selvfølgelig fine nok som form for mad. Hvis man vil dykke under vandet og sådan noget.
uden lige at have noget at dykke med. Der er en lille guldblok mere, så har vi 64 stykker til dem. Nice, nice. Så er en støvkig mere her, så har vi... Hov, det kan jeg ikke lige gøre nu. Men så har vi lige en mere støvkig der. Lapis Lazuli igen. Jamen, det er sweet. Det er sweet, sweet, sweet. Så, men ja, jeg kan mærke nu, at det er den rette tid at komme tilbage igen. Og nu skal vi hygge os. Vi har det godt. Og så håber jeg, at folk de er forstående, eller om så kalde det, og godt kan forstå, hvorfor jeg lige valgte at tage et lille break. Så det håber jeg, det går. Så, men igen, jeg håber, jeg ved ikke lige, fordi nu lige de næste par dage har jeg også lidt travlt, men jeg håber sådan, at vi kommer tilbage til i hvert fald minimum hver anden dag en video, helst gerne hver dag. Jeg tænker, vi tager lige Emmeralds allersidste, ikke? Så hvis vi lige tager en båd her, Miro. Okay, en... og 1000 kroner, ved du, det er i orden, det er i orden. Kan vi ikke lige komme op på, hvis vi lige kommer op over 90.000 også der. Sådan lige 100.000 i banken, kunne være nice nok. Og sådan, du skal tænke, så kunne vi smide sådan en kæmpe... hvad hedder sådan noget? Hvad hedder det? En bounty på en eller anden, sådan der bliver sådan rigtig træls. Sæt en kæmpe ind på fred, for eksempel. Det kunne være sjovt. Okay, dirt. Altså, det er vel okay, men... ja, jeg har ikke lige så meget brug til lige nu. Vi tager lige noget af det her op. Så tager vi lige den der vote key. Så hvis mindre vi får nogle flere vote keys. Ej, jernarmor. Okay, det kan jeg ikke bruge til så meget. Så det ryger så lige derover. Bum, beklager. Der er en, der kan være heldig for det. Sushi. Godt, skal vi se her. Øj, diamond block. Ja, tak. Godt. Det er, jeg synes, det er en fornuftig lille gevinst. Og ved du hvad, nu når jeg lige tænker mig om, så har jeg ikke fået taget mit kit i dag. Så vi tager lige kit. Peter. Pan. Bumsi. Og så smider vi lige derop. Og så har vi lige tre nye støvkis her. Og så kan vi lige tage dem også. Det er jo the beauty of kits. Så har vi lige lidt ekstra mulighed for at vinde. Nu fik vi flere lapisblokke, som jeg kan bruge her. Og så har vi lige to støvkis med her. En igen efter den her, kan man sige. Nogle flere lapis. Okay. Ja, ja. Jo. Det. Sådan kan man også gøre det. Der er jo så mange blokke, vi skal sætte efter det her, kan man sige. Og nogle flere guld igen. Det er i orden. Molle, han klapper. Molle er tilfreds. Jeg synes, at vi fik en god gevinst ud af det her. Så lad os da lige gå til vores IS. Og så ser vi ikke... jo, vi har faktisk... Vi fik lige en water breathing på sådan her. Derfor så skal vi lige herop. Okay, jeg har stadig to Peter Pan der. Vi smider lige en mere ind. Så hvis man gerne vil have en Peter Pan picker, så kan man så købe det her for nogle oraler. Og et svær også. Og en brynje. Så har vi ligesom det på plads. Ja, hvordan er det egentlig med min farm her? Den er næsten helt fuld. Kom her, så køb i min shop her. Der tjener jeg penge på. Profit shop. Der er lige bag ved dig. Godt. Nu skal vi se, vi kan godt flyve. Det var godt. Det skulle vi også gerne kunne. Og så skal vi lige herud. Nå, ja, det er ikke noget. Hold, jeg holder bare mund. Godt. Vi skal se her, vi har nogle diamonds. Dem går vi lige herned og smækker ned. Det kunne være, at vi skulle flyve, så går det lidt hurtigere. Godt. Jeg tror, vi dropper det her mønster nu, for nu har vi alligevel en god... Okay, god chat. Vi har nogle enkelte. Kan vi egentlig overhovedet fylde mønster ud? Det ved jeg ikke. To igen. Ej, så sender jeg forkert. Nå, det må lige være sådan der. Men det var faktisk meget fornuftigt. Godt. Vi prøver at tage den her. Now entering. Det er uden for min island. Det skal lige passe på med det der. Hvis nogen gange lige så holder ens fly op med at virke. Det er lidt dumt. Jeg har prøvet før, det er ikke så sjovt. Så. Okay, vi har langt op nu. Jeg tænkte lige, what, er vi ved at være oppe på toppen? Ja, det er nej. Det har vi så ikke. Der er ikke, hvis ikke nogen mulighed for, at vi kommer derop. Så siger vi 1210, ikke? Hov. Så er vi lige 16 igen her. Eller vi kører bare lige derop.
Sådan der. Så har vi lapis, det er vist lige herovre. Yes, det er det. Jo, der har vi så noget, vi er i gang med her. Så lige lave sådan nogle søjler op og ned her. Det er vist lige den hurtigste måde at placere det på, tror jeg. Sådan der. Hvis lige her, det ville være godt at have en makro til at sætte sig godt lidt hurtigere. Men, Molle, han bruger ikke sådan at snyde noget. Så, yes. Det vil også bare blive detekt som autoklikker, og så vil det blive kicked out. Nå, lad os lige prøve at tage en IS level igen her. IS level. Øj, 1665. Det var jo ikke godt gået, det der, Molle. IS top. Sildegasser. Øj, nu er vi oppe på en 7. plads. What? Giv Molle en hånd, giv Molle en hånd. Okay, der er lidt langt op til 6. pladsen, kan jeg godt se. Så det ved jeg ikke, men over. Altså, det kunne være nærmest nok lige komme op på en 5. plads her. 10. pladsen er jeg bange for, der er simpelthen for langt op til, at jeg kan komme derop. Så ja, det er snart gonna happen. Så, men det er jo fint nok at vide, kan man sige. Godt, hvis jeg lige havde sprintet, så er det gået lidt hurtigere. Men det gør jeg så ikke. Nej. Og nu hvorfor er det godt, den her med plads 7 på? Nå. Jamen, det er det så nu. Det er den nye Molle-Zoom. Sådan er det lige. Så, men ja, jeg kan godt se, der er ikke lige så mange herinde. Jeg troede faktisk, der stadig var lidt flere herinde. Men jeg håber, at nu når I ved, at Molle is back on track, og vi kommer til at lave videoen fra, så forhåbentlig, så kommer det til at hjælpe lidt. Skal vi lige prøve at tage til sidst her? Vi tager IS top her. Skal jeg prøve at tage Mastrup? Han har ikke noget warp. Digifred. Han har heller ikke et warp. Ah, come on. Stoffer. Han har heller ikke et warp. Den eneste, der er helt stor, så er det sådan Nikolaj, eller hvad, der har et warp. Prøv at se, Nikolaj, han har sådan et eller andet med drageæg. Han vil bare drageæg. En charming room. Det er derfor nyt, siden jeg var sidst. Skal vi se. Skeleton farm derinde. Ja, okay, så er det bare drageæg her også. Men altså, det der er en okay, hvad kalder man sådan noget? Udsmykning, det vil jeg sige, det vil jeg da ikke gå imod. Så det, nå, skal vi lige prøve at se, om vi kan tage, altså for eksempel, volume her, nej, altså hvorfor har jeg folk ikke noget warps, mand? Kongeøen, den pænsøgte dato, og profitfarm kommer snart, så er den der ikke engang nu, mand. Fjernende. Donationen vil blive skrevet op på væggen. Nå, skal vi ikke lige tage vores fly på igen? Fly. Flyv, min ven. Lalalalalaj. Hvor var der en vejen her? Det er ikke lige til. Dukkidi. Hey! Er kaktus, eller hvad? Den er så bare ikke færdiglad, eller hvad? Nej. Altså, de burde måske lige have noget til at varme, eller ikke varme op til at... Hvad hedder sådan noget? Yes. Ja, der er ikke noget med det vote, der er der lige... Den... Det fungerer på begge øerne. Nå, okay, de har en hel masse hernede. Så kan jeg lidt bedre forstå det. Jeg synes, det kommer til at være sjovere, fordi de kunne have så meget... Så den her øen har sådan set besøgt før. Okay, den bugger jo sig lidt, den her uger, eller hvad? Dudum. Ja, de skal vist... det gik hurtigt lige med at komme fra en træ der. Ikke tosset. Så er der grise til, Molle. Trululululululaj. Ja, der kan købe grill pork her. Nice nok. Hov, har de... Ja, de har water breathing, og regeneration, og jump boost, og strength toe, og haste toe, og alt muligt. What? Det er sindssygt. Okay, water breathing, det er vist min egen, er ikke det? Så andet bliver jeg helt i tvivl. Jeg tog sådan en potion der, så det er nok min egen. Okay, de fakler her, det er bare totalt... Det er altså lidt pænere at proppe dem i sådan en mønster. Der bruger man så også mindre end det der, de er bare... Der skal bare ikke komme nogle monstre her, man.
Så ja. Sådan det lige. Nå, I ved det, folkens. Jeg tror, at det var lige alt for denne video, så jeg flyver over mit eget jord. Tralala. Så, men jeg tror lige, det var den episode herindefra, så Molly is back. Og forvent nogle flere videoer, beklager, men ja, det var lige sådan det var. Det, jeg lige brug for lidt pause. Så. Men ja, jeg håber, vi ses snart igen, alle mine dejlige freaks. Og indtil vi ses næste gang igen, så må I som altid have det fantastisk godt. Hej hej.